god eftermiddag. Jeg vil lige vise jer, hvordan det ser ud her. Det her, det er rigtig mange mennesker, som vi har reddet ind her siden i formiddags, i morges faktisk. Det startede kl. 6, og så er der kommet 10 både træk. Det de gør her, de bliver samlet her og får en billet, en farvet billet til en bustur, og så bliver de kørt i bus ind til den nærmeste camp. Og de lige her, der har de været på hvad skal man sige, en camp ude, hvor de kommer ind, og så bliver de sådan ligesom samlet her ind til bussen, henter dem, og det er så også her, de catcher op med deres familie og venner. Der er faldet lidt ro på. Vi har ikke rigtig noget tørt tøj her. Vi har de donationer, som vi få af os går ned og køber selv. Mad, det køber vi også selv og henter, og vi er hele tiden i mangel på det, fordi vores biler er simpelthen ikke større end når vi henter forsyninger, så er det væk på en båd. Og der er ret langt til forsyninger, eftersom det også er vinter her, så der er ret meget, der er lukket af. Så vi køber ind som sindssyge. Det vi har rigtig brug for er de der emergency blankets. Og der er ret tung energi i dag i forhold til i går. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Der er mange afghanere, der er kommet ind. Der er så også flere, der er meget skrækslagne, fordi de har flere både, der er sendt afsted samtidig, og der er så nogle både, der aldrig er kommet frem. Så der sker rigtig mange ting over på den tyrkiske side af den her kyst. Og selvom de ikke er relateret til dem, der er i bådene efter dem, så har de jo gemt sig i nogle skove over i Tyrkiet og render ligesom og dealer med de der menneskehandler, fordi grænserne hele tiden bliver flyttet fra, hvor man bliver sendt afsted. Så man bliver ret hurtigt connected med nogle folk, lidt ligesom vi også gør med de her folk, der er hernede. Vi arbejder alle sammen på samme sag, og det bliver sgu nærmest ens bedste venner. Det er virkelig gode folk. Så det kan jeg godt forstå. De må jo om nogen være blevet endnu mere, hvad skal man sige, tætte med nogen over i de der tyrkiske skove. Så de er ret påvirket af. En ting er, at de er så skrækslagne for, hvad de selv har været udsat for. Der er meget høje bølger i dag. Men så er det også, at de ser den der båd, der sejlede efter dem, den kom ikke med. Og det kunne jo have været dem selv. Det er bare benhårdt. Nu er klokken, tror jeg, 3 om eftermiddagen, og vi har knoklet som sindssyge. Jeg har nået ind og være til møde med alle NGO'er inde på borgmesterens kontor. Og så pisset herud igen. Jeg har hængt ud med en Olav, som er journalist på Politikken, og min søn Markus, han har så hængt ud med hans fotograf. Så de har med mig haft travlt, mens vi har været inde og være vigtige på borgmesterkontoret. Ja, nu ved jeg ikke, hvor meget mere der er at sige lige nu, at vi er ved at dø af sult, og der er rigtig våd. Jeg ved ikke, om man kan se, men jeg har været meget gennemblødt flere gange. Sådan er det jo, ud og ind af vandet. Og nu kan vi ikke gøre så meget andet, end der er ikke lige nogen både i sigte. Og alle dem her, dem er der ved at være ro på. Der er nogle fine tolke her, som I kan se her fra USA. Der er godt nok ikke særlig nogen farsi eller pashto-tolke. Og det er jo selvfølgelig et problem, fordi at det er stort set kun afghanere i dag. Ja, der er meget at holde øje med. Der er mange, der meget gerne vil med på det her kamera og vinke lidt. Men nu tror jeg, vi går ned og får noget mad. Og så er det jo vigtigt at få nye forsyninger, nyt tørt tøj, ind og købe flere sko og bleer, sutflasker. Det er sindssygt vigtigt. Og modermælkserstatning. Jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om de andre ting. Der er meget, der er mega vigtigt, men vi tager selvfølgelig det mest livsnødvendige først. Og så skal vi bare tanke bilen op, og så kører det. Så I hører videre. Hej.